Men far, har du andre at gøre det, så hvorfor må jeg ikke gøre det? Nå. Jeg kunne godt lide også at optage videoer, hvordan du gør, og så har jeg ret. Ja. Tag her til den her afsøjning. Vælter. Hvorfor ved det der? Hvad er det, der blinder lige pludselig her? Det giver jo ikke nogen mening. Nej, men 2 minutter, så er det færdigt.